så har man taget dem ud af fryseren, og så kommer man dem på. Og vupti, så køler de benene, mens at hun tørrer, efter hun er blevet vasket. Og det tager jo ikke lang tid, man kan tage dem på et kvarter, en halv time, så er de kølet. Den træning, det kan jo være på forbenene, det bestemmer du selv. Og her ligger den næste, og så kommer jeg den på, og den har jeg taget lige fra fryseren cirka en time. Bare lige let spulet, så er det fint.